ikke noget imod, at folk fester om aftenen. Det er ikke noget med, at vi står og tænker, okay, du fester. Nej, vi er frivillige. Vi kan godt selv styre det. Og så husk kaffe og pauser i solen og fucking drikke noget vand. Vi er vilde med vand. Vi elsker vand. Og hvis I mangler værktøj, mad, drikke, så sig straks til, så får vi et bud på sagen. Og så lær hinanden at kende, fordi vi er ret sejt hold. Bjergerne op først, så har vi tingene hen bagefter. Så kan vi nemlig bruge... Get your day's work done. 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 Or soon you'll be racing with the sun. Get your day's work done. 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 Or soon you'll be racing with the sun. Jeg er blitt skikkelig god sammen med Katja å lage de, jeg vet ikke hva det heter, de trepinnene som kører, og lage flow. Vi er som 3 personer på en oppgave, og så går det mega hurtig, og det går mega sterkt, og vi er ferdig med en av de oppgavene vi skal være ferdig med allerede i dag. Så det er god til å lage flow, og godt humør da. Vi skal ha 344. Nå har vi er ved å være der, faktisk. Ja, på 80 centimeter. Og så har vi, nu er vi lige startet på 40 og 42. Vi skal have 40, fordi så er der mindre spild. Ja, vi har lige før. Der havde vi en spildklods, der var så stor. Og nu har vi en spildklods, der er så lille. Det er ret nice. Vi er meget stolte selv. Det har været lidt hårdt, fordi i går der begyndte det at regne helt sindssygt meget. Men nu er alle her, og folk er bare så mega seje. Jeg er også frivillig på Roskilde i år, og det er utrolig hyggelig. Alle er frivillige, alle har den samme pågangsviljen. Jeg har ikke oppdaget noe kedelig ved det ennå, faktisk. Hvem har gjort den her? Hallo? Hvem har lavet den her? Kom frem og sier det. Sier hvem det er. Er det mig, eller hvad? Ja, hvem har gjort det her? Ja, film den kamera på. Ja. Igjen så kan du... Hvem har lavet den der? Nej! Kom bare og se her igjen. Den er helt forkert. Den er helt forkert. Det her... Møte. Hvad står der på den?